fuldstændig vanvittigt med alle de våben, men det kan de ikke. Det står i deres grundlov. Det er det vigtigste, nærmest ud over deres ost, de har. Ja, ost og våben. Og vi bliver nødt til at være lidt mere hands-on. Derfor så er vi taget til Scottsdale Gun Club, Arizona. Vi skal have våben i hænderne, simpelthen. Ja, det er vi nødt til. Man kan ikke snakke om de våben uden at prøve dem. Fordi hvorfor fanden er de så vilde med dem? Ja. Jeg har fået en zombie at skyde efter. Ja, jeg ved, hvor meget du holder af at skyde de zombier. Jeg har været ved at zombie-sikre taglejligheden på Frederiksberg flere gange. Jamen, jeg troede slet ikke, man må skyde zombier. Jo, det må man godt. Bare skyde dem i hovedet. Nå. Så jeg må kun ramme hovedet. Hvad er det for et lille, skal vi sige, pisset våben, du har? Man skal lige i gang. Man skal jo erkende, at man ikke er ekspert. Ja, fuldstændig. Der fik du ham lige i smasken. Bang, bang, bang. Syv til det. Jeg forstår så bare ikke, du vælger den lille våben, altså den lille pistol. Jeg er jo novice. Noget i USA. Det er land of the free. Jamen, du skal bare ikke stå der. Nå, men jeg har bare taget noget andet med. Okay. Ja. Værsgo. Er det blevet sådan en penismåling, vi har gang i her på skydebanen? Det er en klassisk penismåling. Jim, am I being outgunned here? Well, you know, they always say size does matter, and in this case, he might have you a little bit outgunned. He's got a lot more bullets than you have. You've got like 5, and he's got like 18. Nej. Jeg har faktisk været en kammerat, Peter. Det er fair play. Jeg har kun smidt 5 i den. Altså, nu kender jeg psykopaten igen. Han er sgu færdig. Nu kender jeg psykopaten igen. For helvede, Esben. Han er død nu. Hold kæft. Du har skamskudt buen på ham. Jeg har lige glemt alt det, jeg sagde om, hvor farlig våben er. Det skal være løgn, om du skal overgå mig på volumen, Esben. Du havde den der latterlige. Ja, bare vent. Jeg går lige ud af receptionen. Nej. Det var dig, der startede hele den leg her. Jeg siger bare, at du startede. Så du kan lige smage på den her. Well, this is the most powerful cartridge for a handgun in the world. This will shoot through probably a few inches of steel. People hunt with these. People hunt? People hunt You with can hunt these. polar bears with this. Sindssygt, du har en patron, der kan skyde en isbjørn. Ja. Det er nærmest ikke i orden. Wow. Og igen, vi må lige påpege, alle mennesker kan gå ned og købe den her i USA. Nu har du skudt det største håndvåben i verden. Den er svær at toppe, ikke? Jeg tror, jeg har noget. Jeg tror, jeg har noget lækkert. Så. Esben, styr dig. Fucking styr dig. Det kan jeg ikke. Det er uansvarligt. Jamen, nu er vi gået ned ad den her sti. Det bruger du ikke mine licenskroner på, det her. Du startede med den der over. Du bruger ikke mine licenskroner på det her. Nej, det er også alle mulige andres. Styr dig. Du ser så liderlig ud, når du skyder. Jeg kender ikke nogen, der ser så liderlig ud som dig, når du skyder. Hvad er det med dig og våben? Altså, jeg har det jo som om, jeg er med i et danseprogram. Du har et problem, det er du godt klar TV2 over. kunne jo lave et nyt program. Du har et problem. Jeg sætter lige en ny zombie på. Du er ikke større. Jeg sætter lige en ny zombie på. Nej. Nu er du en idiot. Nu er det dig, der er psykopaten. Kan du kende den? Hvor er den fra, den her? Det er Jurassic Park. Det er Jurassic Park-riflen. Lige pludselig så virker min jo som en lille pistol herovre. Det er dinosaurdræberen, det her. Det er jo ikke i orden, du har den der, Peter. Der er jo ikke noget menneske, der skal have den der. Hæft, han ryger ned. Hvad så? Hvad så? Du stod derovre med dit latterlige Star Wars eller Jurassic Park, eller hvad fanden du vil kalde det våben. Her er et våben. Jeg føler slet ikke, at jeg kender dig. Det er det over 1 meter frihed. Det mener amerikanerne.
tomme patroner, kan Jeg jeg er sige dig. målløs. Du overgår, Jeg har simpelthen skudt mig selv til blods. du overgår altid dig selv, Esben. Fuldstændig Du sindssygt. får lige et... Den her konkurrence, den er løbet af sporet. Men jeg skal bare mærke efter. Hvem vandt? Men det er jo bare, er det en sejr? Du vandt. Og jeg Du fremstår for en gang skyld som den ansvarlige. Vi går nu, fordi det værste er, at de har tungere skyts derude. Vi går nu.